som. Skal bare huske, at der sidder nogen på det. Det er bare noget, jeg ikke kan huske. Jeg kan ikke huske nogen ting. At der sidder nogle mining exchangers der. Nej, men den skulle jeg jo så nok bruge, den der. Den F103 skulle jeg så nok bruge her. Når den anden er slut, det er en, jeg sådan skal have på mig der. Men nu har jeg altså, jeg har de to andre der. Jeg har ikke penge til mine, så det må lige gøre det senere. Så jeg har, så det er så min gamle her. Den der Ziplex. Altså den gemmer jeg, fordi den er så helt op tier 9 jo. Den vil jeg gemme til at gemme den sidste chat. Der er 15,3 tilbage, men den er fint nok, hvis jeg køber sådan nogle store AMs, ikke sådan nogle mindre nogen, men nogle rigtig store nogen til et par hundrede, sådan nogle rigtig store nogen, og så putter masse af de der på. Så kommer han altså til at søge over en kilometer, og så putte nogle af de lidt dyre mining AM på, så jeg skal gemme nogle af dem. Og skal også købe nogle af dem, når jeg ser dem på auktionen. Altså nogle af dem her med lidt på, lidt TT på, som er fint nok. Der er jo kun 20, 30, 40 forsøg på de der helt store amp. Så det er fint nok til, til det. Så den gemmer jeg til den der. Og den der, det er så sådan en, jeg kan give væk en gang. Så den skal ikke op der indtil. Det er sådan en lille finder der, hvad det der. Det er nogle snowballs. Så lad os putte den ned her. Der er noget fyrværkeri her, nogle snipbolts. De skulle jeg indtage, den ligger bare her. De skulle jeg indtage ned i en af mine boks. Har en boks med alle mulige julegirlander og et eller andet mærkeligt ting. Det skal jo ikke ligge der. Nej, jeg har nogle bokse her. Problemet når man puller dem ned, så glemmer dem. De skal jo så ikke ligge. De tæller som to items. De ligger der, når nogle julegirlander og nogle potteplanter og sådan noget mærkeligt noget. De skal jo ikke ligge dernede. Nej, det er sådan nogle gratis ting. Der er noget julefyrværkeri der. Christmas fireworks. De skal jo ikke ligge der. Og så nogle snebolde. Det er sådan nogle, man kan kaste med i spillet. Det er sådan nogle gratis ting, man får. Man kan også nogle sælge. Den skal så ikke ligge der. Rock Ripper. Jeg kan ikke huske, hvad det er for noget. Nej, det er sådan en begynder. Vivo T15. Ja, det er så min gamle. Det er den der, jeg skal bruge. Jeg skal have sådan, den er slidt. Jeg har sådan en, jeg har med... jeg har med sådan nogle chips. Mindforce chips. Slidte, brugte Mindforce chips. Så put den dernede i. Lad den nu bare være der. Det er sådan en, man tømmer der. Jeg ved ikke, hvorfor den ligger der. Det er en, jeg har købt. Nej, den her kunne jeg jo give. Den kan jeg give som en gave. Der er sådan en rookie finder. Nej, sådan en mining finder der. F10 kan jeg jo give som gave en gang. Til en spiller der, der vil prøve at mine, så give ham 20 probes, og så vil der ikke det, jeg skal gå og betale det nu, når jeg ikke har nogen, rigtig nogen penge, jo. Der er heller ikke nogen rigtig sådan venner i spillet. Og det der, det er til medical tools, heals, change level 1, 2, 3 og 4. Så er der en ekstra level 2.
som skal hen og rykke den står under træerne, skal være der så. Og så er masser af dem, der syver dem. Jeg ved ikke, om man kan stakke dem. Det kunne man godt, og level 2, man selvfølgelig bare stakke den. Det er sådan en åndssvær ting, hvorfor jeg gør det. Så det er så level 1, 2, 3, 4 der. Men det er så på medical tools, det har ikke noget at gøre med mit mining finder, som du rykker med hernede. Nej, min mining finder ligger øverst, så de kan jo ligge derop. Jeg har så to F1'er og en F2 og en F3, og så det er mine limits. Det er sådan en, jeg giver væk som gave. Kunne jeg lige lægge dem imellem de to, fordi de der har ikke noget. Det er min egen finder, der ligger øverst, så det her det er sådan noget eller andet, jeg ved ikke, hvorfor de ligger der. De ligger så bare sådan der. Nej, så her, så har nogle ekstra medical tools, kan jo så ligge her. Jeg ved, jeg har sådan et pladsproblem. Yes. Så den der level 3 F, nej den der F103 Mining Finder skulle jeg nok have på mig senere, men nu har jeg de to, der har ikke penge til at mine alligevel, så lad os prøve Finders, det var så den der Terra Master 4, det er den jeg har skills til. Men der er ikke grund, der er en grund til at købe nogen, der er en lille smule på. Så har vi simpelthen lavet 27 minutters video. Nej, må se, der er en der er lidt på der. Vi søger så 200, og det er sådan en begynder en, 204. Så jeg er ikke level til den der Terra Master 5. Der søger 830. Der er sådan en lille F, men den har kun 148. Det er den der F106, den der koster nærmest 2.000 kroner der. Så vil jeg selvfølgelig godt have den her, men jeg kan ikke bruge 2.000 på sådan noget. Så er der en Rookie Terra Master. Det er sådan et samlerobjekt, den søger ikke særlig dybt, men det er sådan en for gamle dage der. Det er faktisk sådan en, jeg har bare i med limits. Det er sådan en, som miner, gamle miner samler på, ligesom de der F101. De synes, det er sjovt, dengang mellem at rende rundt med sådan en. Der er en F05 her. De er faktisk ikke så dyre der. Tire increase rate 68. Den er så lav på den der, men det koster så ikke så meget. Det skulle være købt sådan en i dag, det er kun TT plus 28. Så den der koster kun 44. Så den søger 500 i land, så er det også fint nok bare til at gå og hygge min. Så er der en Terra Master 6,
som jeg selvfølgelig heller ikke har skilstep 885. Så er der en app til 2. Den har ekstrem høj tire increase rate, 195. Ekstrem høj, det er det højeste jeg har set nogensinde. Men det koster kun 2, men det er gen jeg går op og sådan skal mine med. Lad os være med at bruge min, men den er rigtig høj, 195. Så, men det er jo flere dæmser i mit, lad os groppe det. Så der er en F105, men den tire increase rate 46 ud af 200, den er rigtig lav. Men der er altså en, der lige har tiret den op, så han må have minet. Det tager så 4 gange langt, hvis den var på 190. Eller på 40, tager så 4 gange længere tid og tager op til level 1, så man skal altså ikke gøre det med sådan en. Nej, der er også en der hedder F12, men der må så være mindre end 13. En F211, så er der en 212, og så 213 jeg har her. Men det var fint nok at købe sådan en lille en, der er lidt rest på. Den koster kun 24. Jeg har ikke penge, koster 18. Den er fint nok til at gå og mine på simp. Det der oil og lysterium eller sådan noget. Det er nogen, der har craftet dem, tror jeg. Så er der en Terramaster 8. Den rækker en kilometer ned. Jeg har kun skills til 500 meter. Så er der en 105. Den har en høj, den vil være god til at tage op. Den er også til at tage 3. Den vil også være god at købe. Der var en anden, jeg gider ikke købe alle mulige. Sæt 100 kroner ind for at købe sådan noget åndssvagt. Jeg har alligevel ikke penge til aluminium. Koster også 100. Koster 180. Det er jo så, ja det ved jeg ikke, 100. Og det er $18. Jeg gider ikke bruge mine penge på 18 gange 7 nu. Det er 125 kroner. Så skal jeg sætte 150 ind på, det gider jeg simpelthen ikke nu. Der er sådan en Terramaster 8. Der er også en L113 her. Den har jeg heller ikke skills til. Så er der været der en, der hedder L20. Så er der en Ziplex Z10, som kun søger 400 meter. Nej, den der Terramaster 4, så du så nok den. Den der, jeg skal have, den anden der, jeg har lagt, den sælger de nok ikke mere. Den der Ziplex Z220, eller nu den hedder. Det er ikke en, de laver mere. Og så er der sådan en, det er sådan en samler, sådan en gammel en, Omegaton MD10, det er sådan en, der kun søger 204 meter. Den søger også med, den søger kun 53 meter, det er sådan en gamle miner samler på sådan nogle forsorgsskyld. De bruger til at stille, hvis du har et hus eller en lejlighedsspil, så stiller, kan man stille dem ud, så er der andre, der kan så glo på dem. Der er en F
Give mig en F, et eller andet der, 670 meter. Nej, der er sådan en Ziplex TK 320. Har jeg heller ikke 850 meter, har jeg ikke skilt til den. Det er sådan set det hele der. Nå, men lad os søge på det der håndtarmer. Skulle være noget i dag. Ja, der er stadig den der arm. Jeg kunne godt have den her, men jeg gider altså ikke at... Den har 104.000 sjældent del. Det er ikke sat specielt godt armer. Det gider ikke betale så mange penge. Men der er den der Shinguard, jeg mangler, men den er ikke i Mentor Edition. Det er også 40, gider ikke, og så der er gloves, dem har jeg. Så der var ikke noget der, jeg mangler også en del til det der Muska. Jeg mangler shins. MUSCA. Ja, det skal så være adjusted selvfølgelig. Må lige se, der er de alle sammen. Det er ikke de almindelige, det er adjusted. Det er som i 9, jeg har til salg der. Nej, der er ikke nogen af dem. Så var der de der Pixie, jeg samler på. PXI, som jeg samler på at give væk. Jeg har givet et mailsæt, men det er kun dem, som har meget højt. Se, den er tire 7 af 200, så den vil altså ikke være god. Den vil altså tage 20 gange længere tid at tire sådan et op, hvis den var tire 140. Så er det ikke noget, jeg køber den. Jeg kigger lige, hvad der er. Den er tire 67, det er også for lavt, skal der være. Og gerne over 150, jo. Så den her tager 17. Så den er 147, den er okay. Den female del, dem har jeg nogle af, så. Der er en male del, den har jeg jo kigget på sikkert, det koster 63 kun. Så er der masser af de der adjusted. Se, den er 172, den er jo fin nok. Træpæde, den er rigtig høj, den er fin nok til at give væk. Om jeg skal bruge 3 pæde på det. Så det kan vi så bare gøre så. Bøde 3. Det er så 132. Den er okay, harness. Gider ikke bøde på mere mærkeligt nu. Så den er female harness, så. Den er god nok, vi gider ikke byde på mere. Nu skud og tilbage hånd. Drop det, lad os, der er 16 tilbage, lad os købe 16 mere. Af det der Mindforce.
Nej, der er så 33 BLP. Og 33, lad os sælge det der arm, så køb 35 hver, så brug 4 mere på en, lidt mere ammo. Fordi når jeg bliver flad, så skulle det gerne være sådan, når jeg løber flad.